Hej, jeg hedder Tina Lund Christiansen. Det jeg vil vise i dag, det er, hvordan man nemt og enkelt kan lave en farvecirkel. Min farvehandler har skiftet mærke, og for at jeg kan beslutte mig for, om jeg vil bruge hendes mærke fremover, eller jeg skal til at købe på nettet, vil jeg lave mig en farvecirkel og finde ud af, hvordan og hvorledes blander de her farver sig, og hvordan ser de ud, når de tørrer op. Man kan gøre det med de farver, man har derhjemme, hvis man ikke har gjort det før, for at finde ud af, hvor mange nuancer er der. Man kan faktisk spare en hel del penge ved at kende sine egne farver, og hvordan de blander sig. Så det er det, vi skal se i dag. Ja, det er jo ganske enkelt. Jeg starter med at tage en sprittus, eller jeg har taget en sølvtus i det her eksempel, og lige køre en gang rundt om min paptallerken, hvor jeg bagefter skal have farven på. Jeg deler cirklen op, så jeg har, det behøver ikke være præcis nøjagtigt, til den første grundfarve, til den næste grundfarve, og den sidste. Så jeg skal selvfølgelig have rød, gul og blå her. Jeg laver lige en lille cirkel inde i midten. Så deler jeg op, så jeg har lidt imellem her. Jeg kan lave lidt nuancer. I kan godt se, at det bliver ikke helt lige, men det har ikke den store betydning. Så laver jeg en god blå klat. På min farve her, en gule, til sidst. Så starter jeg ganske enkelt med og lægge den røde på heroppe. Rød, gul og blå er jo grundfarverne, som man ikke kan blande af nogen som helst andre farver. Men har man primærfarverne i dem, så kan man faktisk blande rigtig mange andre. Når jeg er helt færdig, så skriver jeg selvfølgelig lige på, hvad det er for nogle farver, jeg har brugt til den her farvecirkel, så jeg ved det til et senere tidspunkt. Jeg bruger her primære farver. Jeg går ind i det mærke, jeg skal bruge, og tager primære farverne. Hvis jeg har nogle farver derhjemme, som er rød, gul og blå, så prøv at lave en farvecirkel og se om hvilke nuancer der kommer ud af det, når I blander det. Jeg skyller selvfølgelig penslen rigtig godt, inden jeg tager den næste. Jeg springer 3 over og tager den gule hernede. Det her laver jeg simpelthen for min egen skyld, for hvis ikke at jeg ved, hvordan mine farver blander sig, så får jeg måske pludselig ikke det ud af det på mit billede, som jeg havde tænkt. Man kan jo også bare male fuldstændig intuitivt og lade farverne blande sig med hinanden, men nogle gange så er det alligevel rigtig godt at kende sine farver. Det var den primære røde, gule og til sidst den blå. Jeg springer igen 3 over. Cirklen i midten har jeg lavet, fordi der blander jeg lige alle farverne til sidst for at se, hvilken nuance den brune kommer til at ligne. Når man blander 3 farver, så bliver det altid brun, men det er alt efter. Nuancen er alt efter, hvad det er for nogle farver, man maler med. Ja. Det var primærfarverne. Så blander jeg den røde og den gule, halvt af hver, sådan cirka. Jeg tager lidt fra den gule her, og jeg tager lidt fra den røde og blander dem herinde. Så jeg har sådan en god stor portion her.
Og der får jeg en dejlig orange farve ud af det. Ja. Det ser da foreløbig rigtig godt ud, synes jeg. Så tager jeg på min palet i den ene side af den, jeg har blandet her, tager jeg noget mere gult i. Så den her billige pensel, den vil så ikke mere. Nu begynder hårene at falde af. Jeg tager noget mere gult i og lægger den imellem de to. Ofte når jeg maler, så blander jeg jo farverne direkte på lærredet. Det er altså rigtig rart at vide. Også når jeg skal ud og købe farver, hvor mange behøver jeg at købe. Så jeg kan købe mig fattig i maling, og det bare ligger og tørrer derhjemme, fordi jeg ikke får det brugt. Den anden side af min blandingsfarve, jeg havde her på paletten, der tager jeg lidt mere af den røde i. I den anden side. Og den laver jeg her, og den bliver sådan nærmest postkasserød. Det kan også være, at det er lidt kedeligt at se mig sidde her og male cirkler. Men det er bare for at give en idé om, hvordan man lige kan få rigtig stor glæde af sine farver. Det var en god del af de varme nuancer her. Jeg drejer lige min palet, og jeg gør det samme med den blå og den gule. Jeg tager en rigtig god klat af den gule herover i midten, og en rigtig god klat af den blå. Og de bliver jo som bekendt grønt, når man blander gul og blå. Men hvilken grøn nuance bliver de her farver? Ja, den bliver sådan her. Altså foreløbig synes jeg er meget godt tilfreds med farvernes konsistens og kulør. Så det ender nok med, at jeg må købe lidt af dem og prøve at se, hvordan de er at male med. Så tager jeg lidt mere af den gule, ligesom jeg gjorde før, og blander i den ene side her i min grønne. Og lægger lige her imellem. Ja. Grøn er jo en fantastisk farve. Der er simpelthen så mange grønne farvenuancer, når man kigger ud i naturen. Så hvis jeg skal være glad for mine farver, så skal det altså helst også ende med, at jeg kan lave mange forskellige grønne nuancer, uden de bliver kedelige. Og ja, det kan jeg her. Det kan jeg se. Ja, dejligt. Og så skal vi have en helt mørk grønblå. Der tager jeg jo noget mere af den blå og putter i den anden side. Ja. Det er ikke helt tosset. Det er det ikke.
der måtte jeg lige ind og slukke en telefon. Sådan er det også nogle gange, når man lige er midt i sit allerbedste arbejde. Nå, så drejer vi lige min lille palet en gang til og gør den samme øvelse med den røde og den blå. En ordentlig god chat af den røde og en god portion af den blå. Og den skulle gerne blive violet, og violet er jo den mørkeste mørke af alle farver, og det gør den. Ej, hvor flot. Den er simpelthen lækker, den her farve. Det er den. Nå, der var ikke lige nok farve på penslen. Pyt med det. Gør vi så. Er den der? Ja. Og så tager vi noget mere af den røde og putter i den ene side af den violette. Og se hvad det så bliver for en farve. Ja. Det er da også så dejligt ved at have en farvecirkel, det er, at man lynhurtigt kan danne sig et overblik over, hvad det er for nogle farver, man gerne vil have med på sit billede. Den sidste, der blander jeg ekstra blå i den violette. Og så får jeg en dejlig mørkeblå violet farve. Men gør dig selv den tjeneste derhjemme og lave den her lille øvelse. Det tager 10 minutter eller noget deromkring. Og så har man virkelig ud af de 3 farver pludselig en hel række farver, man kan bruge. Jeg skriver jo så på, at det er meget mere, at jeg har brugt i den her. Og der har jeg brugt den primary røde og den primary gule og den primary blå. Og de har jo selvfølgelig også et nummer, sådan nogle. Og den blå har nummer 400, og jeg gør det simpelthen for at huske det, fordi sådan en her gemmer jeg rigtig længe. Og lige pludselig så går jeg jo tilbage og bruger nogle af de gamle farver igen. Og så er det rigtig rart lige at kunne gå ind og se, hvad var det for nogle numre, jeg brugte til dem her. Så den røde og den orange, gule og blå og violet. Og så de nuancerne ind imellem. Der begynder jeg at blande farverne sammen på kryds og på tværs af dem alle sammen. Og så ender jeg med at få en brun. Jeg tager simpelthen lidt af den her. Jeg tager lige lidt af den her. Og jeg tager lige lidt af den her. Og når jeg gør det, så er det fordi, jeg ofte bruger at blande farverne med hinanden, i stedet for at blande og bruge sort. Så bruger jeg nogle af de farver, jeg har på billedet, og blander det med deres... Så jeg hele tiden har... jeg blander de 3 grundfarver, så får jeg en meget mørk